nu snakker du forsvaret. Jeg kommer så fra elitesporten, der hvor jeg var sportspsykologisk konsulent. Og mængden af træning kontra performance, boksning for eksempel, antallet af træningstimer, hvor du bare øver dig, kontra hvor mange minutter du er i ringen, det er jo helt vildt i forhold til erhvervslivet, hvor det er jo forsvindende lidt, vi bruger på at øve os på noget, for at løfte vores niveau og så sætte vores kompetencer i spil i en gældende opgave. I stedet for så bliver det sådan noget pseudo, hvor at, du ved, så hvert år så kan man ønske sig, hvad for en kursus man nu vil have, og så er der afsat et eller andet budget per medarbejder, og så tager vi afsted 2 dage på kommunen og kommer hjem igen og gør det, vi plejede at gøre. Det er der, hvor at casen for mig kan noget i et udviklingsperspektiv i forhold til at sige, der er nogle kompetencer, og kompetencer det er jo nu engang færdigheder i kontekst. Når jeg drifter, altså når jeg løser min opgave, når jeg skal levere noget til stakeholders, så bruger jeg mine nuværende kompetencer. Og så kan casen være det næste step. Det er sådan et træningsmiljø. Det kan være, det en lille bitte case. 10 minutter, 20 minutter. Det er noget, som er zone for nærmeste udvikling. Ikke? Altså sådan, du ved, det er lige det sted, som jeg skal kunne bevæge mig hen. Det behøver ikke tage lang tid, men ved at jeg hele tiden lige bliver tvunget derud. Jeg skal lige ud og prøve det af. Jeg skal lige kigge på det. Så når jeg møder det en dag, hvor opgaven den gælder, så kan jeg det. I stedet for, at så lige pludselig så går det op for mig, hov, jeg har aldrig set den type kode før, eller hov, jeg kan slet ikke arbejde med den her teknologi, eller hov, jeg et eller andet, så skal jeg på den nye certificering. Det er det eneste knap, vi kan skrue på i erhvervslivet. Så sender vi folk ud på et eller andet håbløst kursus, og får dem hjem igen, og kan ikke forstå, hvorfor at de ikke lige pludselig kan alt muligt andet, end det de kunne før. Hvis det er, vi skal udvikle os, altså hvis vi skal kunne noget i morgen, som vi ikke kan i dag, så bliver vi jo nødt til at komme ud og udforske det. Det er sådan en helt, basis, både pædagogisk teori og altså sådan psykologi, men også bare, hvis vi kigger på fysiologi. Vi skal sætte cellen under en vis form for stress, og så skal den slappe af, og så vil den genopbygge sig selv lidt stærkere end før. Og sådan er det jo også med måden, vi udvider cirklen af valgmuligheder. Det er ved at komme ud og udforske. Der er en måde at gøre det her på, som jeg ikke kan i dag. Måske kunne jeg ikke engang se før, at det overhovedet var en måde, der fandtes. Det kan jeg nu. Nu er jeg gået fra ubevidst inkompetent til bevidst inkompetent. Nu kan jeg se, at jeg ikke kan det. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan blive til bevidst kompetent ved at gå ind og arbejde med noget praksisbaseret læring. Altså gå ind og prøve det af. Gå ind og finde ud af, er det her, jeg er god, eller hvad skal der til for, at jeg lykkes? Hvis vi gerne vil lægge et lag på rent kompetencemæssigt på vores organisation, så bliver vi nødt til at arbejde med at hele tiden have det næste step, som folk de kan træde ind i. Og det behøver faktisk ikke være sådan nogle store learning and development skemaer. I bund og grund så er det, at en juniorudvikler, der vil være en mid-level udvikler, som godt ved, hvad der skal til for at lukke det gap, som kan udarbejde 2-3-4 cases. Seniorudvikler kan udarbejde 2-3-4 til mid-level, arkitekten til senior og CTO'en til arkitekten. Det er jo ikke fordi, vi behøver kæmpe platforme. Den eneste udfordring, det er, at vi bliver nødt til som virksomheder at arbejde med tanken om, at vores medarbejdere, de mennesker, der er hos os, de fortjener følelsen af, at de rykker sig. I stedet for, at vi kun tænker på dem som, der er en opgave, der skal løses, der er en, der skal løse den opgave. Der er en opgave, der skal løses, der er en, der skal løse den opgave. Og så bliver det sådan en transaktion. Indtil en medarbejder tænker, jeg er stagneret her, nu finder jeg det næste sted. Så bliver der sådan radikale udviklingspunkter, hvor man flytter sig fra sin arbejdsplads for at føle, at man bliver stimuleret på ny. Det bliver sådan en mærkelig arbejdsmarked, hvor vi bare sætter en person ind, udnytter den ressource, så længe vi kan, og så rykker personen sig, når personen ikke føler, at du ved, der er mere i det her, end at nu har jeg fået noget løn, og en virksomhed har fået noget opgaveløsning. Altså det bliver statisk.